her i denne smukke morgen, som det efterhånden er blevet til. Rigtig dejligt. Det er altid en speciel fornøjelse og glæde at komme tilbage til Esbjerg. Det er altså 43 år siden, næsten 44, vi tog herfra. Så det er nogle dage siden. Og da vi fandt ud af, at vi skulle herfra, så blev både Kirsten og jeg og vores børn forfærdelig kede af det. Fordi vi synes, at det her sted, eller Esbjerg og kirken, det var bare stedet. Og det er det jo stadigvæk. Det jeg så kan konstatere, det er alle de der yngre mennesker, der var her dengang, hvor alverden er de blevet af. Der er sket nogle farveskift i mellemtiden, både på den ene og på den anden måde. Men tak og lov, vi lever, og vi er her i dag, og så betyder alder vel i grunden ikke så meget. Gør det det? Nej, der er lige et par enkelte, der er med inde i det. Det betyder jo faktisk, at vi er nærmere himlen. Nej, det er der ingen, der tænker på, vel? Altså, er det ikke der, vi er på vej? Jo. Jeg hørte engang en retning af en prædikant, som talte om himlen, og om det, der venter de kristne. Og kor, det var dengang, man i gamle dage havde store kor, de sang simpelthen om himlenes lyst fylder mit bryst. Og alle blev rigtig begejstret, og det blev prædikanten også. Så siger han, er der nogen, der har lyst til at komme hjem til himlen? Og så var der en skov af hænder, der rakte og koret. Ja, det vil vi alle sammen gerne. Okay, Sanser, så kom herned. Så skal jeg bede for jer, I må falde om og komme hjem. Det var der ikke én, der ville. Det er altså lidt mærkeligt, ikke? Så vil man godt lige, jeg skal lige have nogle dage mere, eller nogle år mere, eller hvad det nu kan blive til. Men ved du hvad, du skal ikke spekulere så meget på det, fordi at når den tid kommer, du skal herfra, så kommer det helt af sig selv. Det kan også ske, at du ikke tror det, men det er rigtigt. Men hvis, det skal vi ikke. Ja, det kunne altså være hyggeligt at snakke om herligheden. Nu skal I høre her. Her de sidste uger, jeg synes, det har været enormt forvirrende med så mange forskellige ting i medierne af den ene og den anden art. Politikere, der ikke kan holde fingeren for sig selv, og Trump og Biden, som kæmper om at komme til fadet, og de kristne, som mange steder er helt vilde med Trump, det er jo simpelthen. Og jeg står der og tænker, what? Hvad sker der her? Altså, jeg ved ikke, hvad jeg skal tænke om Trump. Jeg synes, han er en ubehøvlet fyr, som siger nogle forfærdelige ting. Hvorvidt han er en kristen eller ej, det aner jeg ikke. Jeg kan ikke vurdere det, og det er jeg heller ikke blevet bedt om. Er det ikke dejligt? Vi skal ikke være hinandens dommer. Vi skal være hinandens medtjenere. Så alt det der, det er ligesom har kørt rundt. Og så var der en af mine gode gamle, skal vi sige, kolleger, som her for et par dage siden ringede til mig, så siger han, Fred, ved du hvad? Jeg er pludselig begyndt at interessere mig for de sidste tider og Jesu genkomst. Det har jeg ikke tænkt på i årevis, og lurer mig, hvor mange prædikanter eller forkyndere, der her inden for de seneste åringer, i grunden har talt om Jesu genkomst. Vi taler faktisk aldrig om det. Jeg ved selvfølgelig ikke helt nøjagtigt her i Esbjerg, men jeg har siddet i mange kirker rundt omkring i mange år, og der er ikke rigtig nogen, der taler om, at Jesus kommer snart igen. Og det er fordi, vi er så optaget af vores dagligdag og vores daglige liv, og vi har det så godt. Og ved I hvad? Her i Danmark, vi har det uforskammet godt. Vi trives, og vi kan få hjælp i alle ender og kanter. Altså, apropos Amerika og valget derovre, og det er jo vældig, hvad de kan, og så videre, der er mange velhavende. Ja tak, men ved du hvad, der er næsten endnu flere fattige, som mistrives, som bliver smidt ud af deres huse, fordi de kan ikke
betale regningen, fordi vi har noget, der suser rundt i hele verden. Den pandemi, der hedder covid. Covid. Jeg kørte hertil i morges, så på et af de store skilte ved landevejen, så var der pludselig et gult skilt. Det havde jeg aldrig tænkt på, så vel verden er det. Så stod der covid-19-test. Så vi spekulerede på, om vi lige skulle køre ind om og få en test, inden vi kom hertil. Men det havde vi så ikke rigtig tid til, så vi kørte hertil. Men ved du hvad? Der er så mange påvirkninger i vores liv, og så mange ting. Og så har vi det godt. Og så er der bunker af mennesker, rigtig mange, som ikke har det ret godt. Hvorfor har de ikke det? Fordi de mangler en eneste ting. De mangler Jesus. Det er det eneste. Har jeg ham, så har jeg faktisk alt. Og så kan jeg være taknemmelig for, at vi bor i et land, som vi gør og så videre. Men det, som er kernen, det er Jesus Kristus. Og det er sjovt, for da Jonas fortalte om den der ungdomsaften, I havde her i sidste uge, så pludselig så blev jeg virvlet tilbage til 1969. Uha, nu er vi langt tilbage. Hvor mange var født dengang? Ej, skal du gerne spørge. Der begyndte vi som prædikantpar. Vi var ikke udnævnt til pastorer endnu, så vi var bare kaldet som prædikanter i en forstadsmenighed til København i Kongens Lyngby, hvor der var en pinsekirke faktisk. Dengang var Danmarks ældste pinsekirke. Den hed Ebenezer. I daglig tale, så blev den kaldt Nebukadneser, men det er nu lige meget. Og der var ikke ret mange unge. Der var en lidt større end en håndfuld. Og de var rigtig glade for, at vi kom. Og en af de unge, hun hed Lilian, jeg vil aldrig glemme hende. Hun var sådan en rigtig guldpige. Hun brændte for Jesus. Og hun kom faktisk fra Svendborg. Og kom til København og var i lære der. Kom selvfølgelig også til ungdomsmøderne. Så en aften, hun gik hjem. Hun boede ikke så langt derfra, men hun skulle ned forbi en sådan en station, en S-banestation, der hed Brede. For hun boede på den anden side af Brede station. Det kan være lige meget, alt det der. Men på Brede station, der var der en kiosk og en kioskejer, og så var der en forfaldet masse unge mennesker, som slet ikke kunne håndtere livet, og som nærmest var rockere. Det var en form for rockermiljø. Læderjakker var det, og der var slagsmål, og en aften hun kom forbi. Hun var altså bare en ung pige på 17 år eller sådan noget. Så var der et kæmpe slagsmål i gang, og den arme kioskejer, han havde blandet sig, så han skulle have nogen på ørerne. Og da hun kommer, så ser hun sådan en hel bunke, der ligger og banker løs på hinanden. Jeg tror nok, hvis jeg havde været en ung pige på 17 år, så tror jeg, jeg havde gået langt udenom og skyndt mig at komme afsted, inden de fik øje på mig. Men det gjorde Lilian ikke. Hun gik hen, og så tog hun fat i ham, der lå øverst. Og så trak hun ham op af bunken, og så sagde hun, hvad i alverden er det, I laver? Og den arme kioskejer, det var en mand midt i 40'erne eller omkring de 50, han kravlede ud af bunken, og han havde fået nogen på hovedet. Hvad der var årsagen, det har jeg altså glemt. Men Lilje, hun sagde til den, sådan skal I ikke opføre, sådan skal I ikke være, og I mangler noget i jeres liv. Og I skal have Jesus, og nu skal I komme op i vores kirke på lørdag, og så holder vi ungdomsmøde for jer, og så har vi pølser og sodavand, og hvad det nu var. De var ved at dø af grin, da de hørte sodavand. Så skal vi tale med jer, og så skal vi have en god aften. For I har jo ikke noget at lave. Nej, det havde de ikke, og det var kedeligt at leve, og de, så videre, så videre. Der var ikke noget for dem. Så da hun kom hjem, så ringede hun til sin præst, og det var mig. Og jeg var lige begyndt, jeg havde været der nogle få måneder. Jeg havde været mekaniker, jeg kunne sådan noget.
og startede så som forkynder der. Og så siger hun, fred, på lørdag, så kommer alle rødderne ned fra Brede station. Og jeg kan huske, at jeg tænkte, åh, nej, Gud i himlen, hjælp os. Hvordan skal de gå? Hvordan skal vi holde styr på den? Så jeg sagde, det sagde jeg ikke til hende, jeg sagde, okay, det lyder spændende, Lilian. Jeg synes ikke, det lød så spændende, for jeg tænkte, hvad gør man? Hvordan underholder man så nogen? Fordi i dag er det jo mange gange en underholdningsindustri, vi er i. Ja? Så vi skal... Så jeg skal lov for, at jeg bad i dagene fra onsdagen der så til om, til om lørdagen. Og de forberedte de unge, der var, de købte pølser og varme, og de købte brød, og hvad der nu skulle til alle sammen. Det kan I selv tænke jer til, ikke også? Og så kom hele flokken. Jeg tænkte, god Gud, hvad gør vi nu? Så lige at starte med at synge herlige Golgata, det var nok ikke lige det, de behøvede. Og alt det der med smarte kor og engelsk og så videre, det var slet ikke kommet dengang. Overhovedet ikke. Og der sidder den nye præst, som ja, mig, som for nogle få måneder siden bare havde lavet gamle lastbiler og bulldozer og alt sådan noget. Så jeg sagde, Jesus, hvad gør jeg her? Så sagde Jesus, fortæl om mig. Okay, er det så let? Ja, det er jo ikke dig selv, du skal fortælle om. Det er mig. Ja, okay. Og det kunne jeg selvfølgelig godt gøre, jeg kendte dem i Bibelen. Så vi samlede dem her, da de havde fået pølser og sodavand og alt det der. Så sad de rundt omkring i sådan, vi havde sat bordene i et u. I var aldrig glemt det. Det var en fantastisk aften. Sådan en u-arrangement. Der sad alle de her lømler rundt om. Og jeg stod inde i midten. Og mine kære unge i kirken der, de, åh, nu skal vores præst tale. Og jeg kan godt se, at jeg var, du kunne have købt mig for 25 år. Ja, min ben var som gelé. Og jeg tænkte, hvordan skal det her gå? Men da jeg stod derinde i midten og kiggede på den, så fik jeg en inspiration, og jeg ved ikke, jo, jeg ved godt, hvor den kom fra. Det var jeg i hvert fald ikke mig selv. Jeg stillede dem et spørgsmål, i stedet for at begynde at prædike for den, så sagde jeg, er der nogen af jer, der ved, hvad synd er? Der var dyb tavshed. Jeg tænkte, de ved nok ikke, hvad synd er. Det er bare almindeligt for dem. Det er livsmåden. Er der nogen af jer, der ved, hvad synd er? Så kom der sådan nogle forsigtige fingre op. En, han havde, ja, så han sagde, jo, jeg har stjålet penge fra min mors penge på. Ja. Han vidste godt, hvad synd var. Og en anden en, han kørte på en ulovlig knallert. Han vidste også godt, hvad synd var. Det var bare en af tingene. Og så begyndte de sådan den ene efter den anden at fortælle, hvad synd det var for dem. Og så gik vi videre, så sagde jeg, ved I hvorfor? Jesus, han kom. Han kom for at hjælpe jer og mig og alle mennesker. Han kom for at tilgive os vores synd, rense os for synd. Og så begyndte jeg at fortælle om Jesus, og pludselig gik det op for mig, at jeg fortalte om hans korsfæstelse. Om hvordan at de tog Jesus, som kun havde gået omkring og gjort vel og helbredt alle dem, der var overvældet af djævelen, og hang ham op på et kors. Fordi at de brød sig ikke om det budskab, han havde. Men han døde for dig, og så pegede jeg på den enkelte. Og pludselig opdagede jeg næsten til min store skræk, at tårerne løb ned af kinderne på de her fyre, som ikke havde kendt til antiteter og slagsmål og fiduser af alle forskellige slags og stoffer også, og så videre. Og så til sidst så sluttede jeg af med, jeg skal nok være med at køre det langt, jeg har bare lyst til at fortælle dig det. Det skal være oplægget til det, vi skal dele.
så sagde jeg, det var for dig og for dig og for dig, at Jesus døde. Har du lyst til at give ham dit liv? Og ved du hvad? Inden vi fik set os om, så sad vi alle mulige steder med hver vores unge og bad med den til frelse. Jeg kan godt fortælle dig, det var fuldstændig surrealistisk. Unge mennesker, som sloges og kæmpede og snød og drev, bedrog og alt muligt, de ønskede Jesus ind i deres liv for at få et andet liv. Og bagefter så var der jo en helt anden stemning. Det var virkelig vildt. Desværre har jeg mistet kontakten med dem alle sammen. Jeg ved ikke, hvor de er blevet af. Men en fantastisk oplevelse, når man forkynder Kristus. Fordi det er ham, som er centrum i det, vi har med at gøre. Det er ikke, hvor god en lovsang. Jeg synes, lovsangen var dejlig. Men det er ikke det, der gør det. Det er som heller ikke prædiken, der gør det. Det er Guds nærhed og en åbenbaring af Jesus. Det er det, som redder og frelser og løser og hjælper mennesker. Det er, at enhver får en personlig oplevelse af Jesus. Jeg husker en anden ung mand. Vi havde en ungdomsweekend oppe i Nordsjælland dengang. Det var også derovre i Ebenezer. Og så havde vi et lørdag aftenmøde, hvor vi selvfølgelig inviterede unge mennesker frem til at bede med dem til frelse. Og jeg kan huske, at jeg lå på knæ med en ung mand. Det var det ikke, at man lå på knæ. Det kom jo heller ikke mere. Skidt nu med det. Men jeg lå på knæ sammen med en ung mand og vejledte ham i at invitere og tage Jesus ind i sit hjerte. Og så var jeg også mødeleder, så der var mange jern i ilden lige på det tidspunkt. Så jeg skulle også lige koncentrere mig om nogle andre ting. Men han lå bare der og bad. Og så da jeg var færdig med det andet, jeg lige skulle have styr på, så vendte jeg tilbage til ham. Men jeg behøvede ikke gøre mere, for der hørte jeg, han lå. Og så lå han foran Herren og bekendte al hans synd. Det havde jeg ikke snakket med ham om. Men Guds ånd var kommet så stærkt, at den overbeviser om synd, om dom og retfærdighed. Hvorfor? Fordi at Jesus blev åbenbart. Jesus blev ophøjet. Og ved du hvad, i det øjeblik, vi ophøjer Jesus, så drager han mennesker til sig. Og så lad os tage fat i det, som jeg gerne vil dele med jer. Ja, mit udgangspunkt skal være Hebræerbrevets 12. kapitel. Jeg elsker min Bibel. Ja, altså, gør du også det? Nej, ikke min Bibel, men din Bibel. Hva? Det er simpelthen den bedste bog i verden. Nu her forleden aften, så da vi gravede i seng, så siger det Kirsten, jeg håber ikke, det gør noget, jeg lige lader lyset brænde lidt. Men jeg har nogle kapitler, jeg skal have læst. For pludselig var jeg blevet spurgt ind på noget, og så synes jeg, at Bibelen er en fantastisk bog. I særdeleshed en tid som denne, hvor der er så mange forskellige ting, som ligesom presser sig på i vores verden, i vores samfund. Så lader der også os stå der i det første vers i det 12. kapitel, som har så stor en sky af vidne omkring os, frigør os for enhver byrde og for synden, som så let omklamrer os, og holde ud i det løb, der ligger foran os, i det vi ser hen til Jesus, troens banebryder og fuldender, som for den glædes skyld, der ventede ham, udholdt korset uden at ænse det skam, og nu sidder på højre side af Guds trone. Hold jer ham for øje, som fandt sig i en sådan modstand af syndere, for at I ikke skal blive trætte og miste modet. Hold jer ham, Jesus Kristus, for øje. Det er det, det drejer sig om.
at se på Jesus og have ham foran sig i al vores færd. Lad os se hen til Jesus, troens banebryder fuldender. Det har været de kristnes håb op igennem tiderne. Altid været grebet, jeg har sagt det flere gange. Det kan også være, at jeg engang har nævnt det, nogen af jer har hørt det. Om nede i Colosseum i Rom, der står der et jernkors. Der, hvor martyrerne, de stod foran kejseren. Dengang, at det var den første menighedstid. Og hvor de var kommet ind i arenaen og dømt til døden. Og skulle sønderrives af vilde dyr eller slås ned af gladiatorer, hvad ved jeg. Og på det kors, der er der en kort inskription, står på latin. Ave crux spes unica, står på latin. Og det betyder, hil dig kors, vort eneste håb. Det er det, der er kernen i troen, i kristendommen. Det er det, der er kernen i alt, hvad vi gør. Troen på, at Jesus døde for mig. Sikkert nogle af jer, der har hørt det her navn, Spurgeon, Charles Haddon Spurgeon, hvis I ikke har hørt ham ganske kort. Han var baptistpræst i London i 1800-tallet. Han var bygget en stor bibelskole op. Han var en fantastisk forkynder. En af de bedste forkyndere nogensinde. Hans prædikner er stadigvæk gangbare og valide. Så han er en helt, han var en ener. Da han som en gammel mand lå på sit dødsleje, fik han besøg af en af hans venner en dag. Og så sidder de og taler om alt, hvad der var sket, og hans prædikner, hans bibelskole osv. Så siger Spurgeon til ham, vennen, ved du hvad, jeg har bare lyst til at sige dig, min teologi, den er svundet ind til fire ord. Han var en kendt teolog, dygtig teolog. Min teologi er svundet ind til fire ord. Og så kigger vennen på ham, så siger han, hvad er det for nogle fire ord? Jo, siger han så, Jesus døde for mig. Det er ikke den ringeste teologi. Tværtimod, det er faktisk den bedste. Jesus døde for mig. Det var også det, som optog Paulus. Det var ordet om korset. Det er det, der havde valid. Det var det, der havde værdi. Det var det, der åbnede op, så evangeliet kunne blive en slagkraft på den tid. Ordet om korset. Han siger det selv i 1. Korinthierbrevs første kapitel. Ordet om korset, står der i det 18. vers, er for dem, der fortabes en dårskab. Men for os, som frelses, er det en Guds kraft. Ordet om korset er en kraft, og det er derfor, jeg fortalte dig den beretning. Det har ikke noget med mig at gøre, men det har noget med en oplevelse, jeg havde, af hvor kraften var, og hvor det at gå ind i menneskers liv, det kom ud fra forkyndelsen om korset. Og i det andet kapitel, det kan vi godt lige læse, i det andet kapitel af 1. Korinthier 2. Jeg skynder mig lige at finde det. 1. Korinthier 2. Det er så kapitlet efter, hvor han fortalte om, at ordet om korset er for dem, der fortabes en dårskab, men for os, der frelses, er det en Guds kraft. Og så skriver han videre i 1. Korinthier brev. Og da jeg kom til jer, brødre, forkyndte jeg ikke Guds hemmelighed for jer med fremragende talekunst eller visdom. For jeg havde besluttet, at jeg hos jer ikke ville vide af andet end Jesus Kristus og det, som korsfæstet.
Jeg optrådte hos jer i svagheder med megen frygt og bæven, og min tale og min prædiken blev ikke fremført med overtalende visdomsord, men med ånd og krafts bevis. For at jeres tro ikke skulle afhænge af menneskers visdom, men af Guds kraft. Se, et hvert menneske kan sige Jesus, kan påkalde Jesu navn, og kan opleve, at når de gør det, det enkelte menneske, så sker der noget. Så kommer Jesus til det menneske. For han hører bøn, han hører et nødråb i dybet af et hjerte. Ja, så sågar at høre om mennesker, som i deres bevidstløse eller koma tilstand, så viskede de Jesus i deres indre, påkaldte Herrens navn, og han kom og hjalp dem. For enhver, som påkalder Herrens navn, skal frelses, og derfor er kernen for os, som tror, som er kristne, og som tror på Kristus, er det da det, vi skal forkynde, Kristus, som korsfæstet, død og begravet, men opstanden på tredje dagen. Ja, i går kl. 11 var jeg til en bisættelse i det kompleks, vi bor i. Der var der en af beboerne, som havde mistet sin hustru. Hun var død og skulle bisættes der fra Tilst Kirke. Og så nu er jeg ikke sådan vant til at gå til begravelser i folkekirken. Ikke fordi jeg har nogen problem med det, men jeg har været præst i en anden kirke, så det ligesom var det, jeg skulle stå for det. Og så var jeg med der, og så skulle vi rejse op og fremsige trosbekendelsen. Og ja, jeg kan godt trosbekendelsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige. Men der stod jeg sammen med nogle af de andre fra, jeg er med i bestyrelsen i den andens boligforening, som hvor vi bor. Og det var de andre medlemmer af bestyrelsen, som også var der. Så vi sad sammen, og så stod hende der formand nu. Hun stod så ved siden af mig. Og pludselig så hørte jeg, jamen de var med og fremsagde trosbekendelsen. Og så tænkte jeg, nej, hvor er det herligt. Tænk så, vi tror på Jesus Kristus, Guds enbårne søn, undfanget af Helligånden, født af Jomfru Maria, korsfæstet, død og begravet, opstået på tredje dag. Det var ligesom, at der sådan startede et crescendo ind i mit indre. Jeg tænkte, yes! Man kan vel ikke være bekendt sådan en begravelse. Halleluja! Hvor er det herligt. Det kunne man ellers have lyst til. Fordi jeg følte faktisk, at det var en berigelse. Jeg kan være med og bekende min tro på Kristus Jesus. På at han er opstanden fra de døde. På at han sidder ved faderens højre hånd. På at han skal komme igen. Han er og bliver centrum i hele universet. Han er værd at snakke om. Han er værd at bede til, han er værd at råbe til, han er værd at lovprise og tilbede. Fordi det er ham, som har al magten. Var det ikke det, han sagde lige før han tog afsted? Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor. Gå ud og lev dit liv og fortæl, jeg tror på Jesus. Jeg tror på, han kan frelse syndere. Jamen, det er dog fabelagtigt vidunderligt. Den jeg først tænkte på, at vi skulle herned i dag. Kirsten, kunne du give mig lidt vand? Jeg ved at rende tør. Jeg fik en vandflaske forleden dag i vores kirke i Aarhus. To sekunder. Undskyld. På de der flasker i Aarhus, der står der, enhver, står på etiketten, enhver, som drikker af dette vand, skal tørste igen. Det var meget god. Så kiggede jeg videre, så stod der,
Men den, som drikker af det vand, jeg vil give, og siger Jesus, han skal leve til evig tid eller et eller andet. Jeg tænkte, det var da en god etiket. Faktisk den bedste, jeg nogensinde har læst på noget flaske. Hva? Okay, da jeg begyndte at tænke på mødet, så tænkte jeg, nu har jeg lyst til at tale om noget andet. Så jeg var meget optaget og er optaget af den herlighed, der venter os. Det kan være, du tænker, ja, du også vil være en gammel mand, så du kommer der nok snart. Det er faktisk ikke derfor, men fordi at vi lever i sådan en tid med så meget uro rundt omkring, så vender man sig samtidig og ser efter noget, som er mere stabilt og håndfast, og noget, som er evigt og uforanderligt, i stedet for meget af den elendighed, som der er for øjeblikket. Så jeg var så optaget af, hvis du læser de to første kapitler i Ezekiel, profeten Ezekiel, jeg ved ikke, hvor meget man gør i det gamle testament, men det er faktisk et fantastisk bog at læse. Så i Ezekiels to første kapitler, der får Ezekiel, profeten, han får en åbenbaring af Guds herlighed. Han taler om vælvingen i universet og vand og overvælvingen og undervælvingen, det er der, vi bor, og overvælvingen, der taler han om Gud, og hvilken herlighed der er. Jeg tænkte, hold op, det kan der laves en rigtig god prædiken af. Så ligesom jo nærmere vi kom til søndag her, så tænkte jeg, nej, der er noget, der er mere relevant. Og det er, at grunden til, at vi kan komme i Guds herlighed, det er på grund af Jesus. Og det er det enkelte menneske, som du og jeg har med at gøre. Det er på grund af, hvad de tror og får lov at tage imod, når vi forkynder om Jesus. Og så går Paulus videre i det andet kapitel i Korintherbrevet, som vi var i, hvor jeg sagde, jeg vil ikke vide andet end Jesus. Fordi der er en kraft i ordet, og så går han videre og taler om Guds skjulte visdom. Og det er da vældig interessant, det jeg bare har lyst til at sige, det er, der står i det 9. vers. Men som der står skrevet, hvad intet øje har set, hvad intet øre har hørt, og hvad der ikke er opstået i noget menneskes hjerte, hvad Gud, eller det, som Gud har beredt for dem, som elsker ham. Hey, kære venner, Gud har beredt en fantastisk frelse, når dette jordiske liv engang er slut. Og det er ikke, fordi jeg går længes efter og skal hjem til himlen. Jeg har ikke noget problem med det. Jeg er heller ikke bange for døden. Men jeg synes, at livet, det er skønt. Det tror jeg da, de fleste af os i hvert fald kan være enige om. Vi har 14 børnebørn, og bare det at følge dem, det er dog så fantastisk. Der er lige kommet en lille ny en. Hun er 20 måneder, men hold op, hvor er piger eller drenge i den alder søde. Er det ikke rigtigt? Pragtfulde! Og jeg nyder hende hver eneste gang, vi er sammen, og det er vi ret tit. Hun kalder mig mormor. Det er nok nemmere at sige end morfar. Så jeg prøver hele tiden at sige, at jeg hedder morfar. Det der, det er mormor. Nej, det er hun ligeglad med. Det er hende, der bestemmer. Det er mormor. Og så tænker jeg, tænk så, der kommer en dag, hvor jeg ikke kan følge dem længere. Det er da lidt træls. Nå nej, for så er der en herlighed, der venter. Men hvordan kan jeg komme ind i den herlighed? Hvordan kan jeg glæde mig til en gang at skal sige farvel? Det kan jeg kun gennem navnet Jesus. Det er ikke et spørgsmål, som jeg læste en gang om en gammel præst, som sagde, ja, nu er jeg oppe i åren og skal snart derfra. Og hver eneste gang, jeg bliver mismodig ved tanken på, at jeg skal dø, så går jeg hen og trækker skuffen ud, og så læser jeg, hvad der står på min dåbsattest. Og der står mit navn, så er jeg jo sikker på en plads i himlen. Nu kender jeg ham ikke, så jeg dømmer ham ikke. Men du kan ikke være sikker på en plads i himlen, fordi du har en dåbsattest i lommen. Nej. Kan du ikke. Men du kan være sikker på, at du har en plads i himlen, når du har sagt ja til Jesus. Når du har taget imod ham. Og det er det budskab, og det er den tale, at vi må
serverer for mennesker. Og prøv nu lige at høre. Det er kun den ene halvdel af det. Det er, at vi kan tale om Jesus. Så i den anden halvdel, jeg ved godt, det her det er en super forvirret prædiken. Det ligger ellers ikke til mig, men ved du hvad, så sagde jeg i går aftes, også og forberedt, og så læste jeg i Matthæus, hvordan at Jesus han fortæller om de sidste tider. De sidste tiders tegn og Jesu genkomst i kapitel 24. Og så fortæller han om, hvad der skal ske. Og der er rigtig mange ting, man kan overføre til den tid, som vi lever i. Men så kom jeg til det 13. vers, hvor at han så siger, og det er Jesus, ej, vi er nødt til at have det 12. med først. Og fordi lovløsheden tager overhånd, og den tid, vi lever i, er en lovløs tid. Det er ikke sikkert, den lovløs ifølge statens lov, grundlov osv., også for andre lande. Men de fjerner sig mere og mere fra det, som Guds ord siger. Og derved bliver de lovløse i Guds øjne. Og fordi lovløsheden til overhånd skal kærligheden blive kold hos de fleste. Men den, der holder ud til enden, skal frelses. Og så skulle jeg tjekke efter sådan andre kommentarer til det vers, hvor de alle sammen fortæller om, jamen der tales om, det er faktisk ikke verden, for verden kender ikke Kristus. Jeg mener, muslimerne, de tror på alle, og Mohammed og hvad de hedder alle sammen. Men det er kirken. Er kærligheden til Jesus blevet kold? Har vi mistet gløden? Har vi mistet glæden? Har vi mistet begejstringen? Og så råber det ind i mig, nej, det har vi ikke, og vi vil ikke. Vi giver ikke efter for det. Vi vil holde ud, og vi vil holde fast, og vi vil løfte Jesu navnet op, fordi det er navnet over alle andre navne. Der er ikke nogen andre, der kan frelse. Der er kun Jesus, der kan frelse. Den, som holder ud til enden, skal frelses. Og så er det klart, så former der sig i mig en børn Jesus. Lad mig ikke gå kold. Lad mig ikke miste kærligheden. Lad mig ikke miste gløden. Man kan godt, når man bliver pensioneret, selvom man har været præst, så kan man godt tænke, nej, ja, nu kan jeg jo slappe af og nu behøver jeg ikke være så åndelig. Sikke noget pjat. Herren har kaldt os til at vandre med ham. Om du føler dig åndelig eller ej, det har ikke nogen betydning. Men at du føler, at du er i hans nærhed, det er det, der betyder noget for os. Og hvis de første kristne, de kunne jo opmuntre. Jeg læste faktisk, når jeg lige fortalte om det med Kolosseum, så læste jeg en gang om en lille menighed, der var blevet slæbt ind i arenaen, og det var så vilde dyr, der kastede sig over den. Problemet det var, at i blandt alle de der mennesker, unge som ældre, mænd og kvinder og børn, der var der en ung mand. Og dyrene var efter ham lidt så træt af at slå folk ihjel og bide og æde, hvad de nu ellers gjorde. Så at de lå ham være. Der var ingen, der interesserede sig for ham. Så han har jo reddet livet. Problemet det var, at det var han så ked af, at nu var alle hans søskende i Kristus døde, og her stod han levende. Så han gik hen og begyndte at irritere en løve, så han kunne komme med i rejsen over i evigheden. Altså det har noget at gøre med kærligheden til Jesus. Noget at gøre med at følge med ham. Og Jesus siger det jo, at I skal forfølges for mit navns skyld. Og så er det samtidig en god lakmusprøve at spørge sig selv, Frede, er du villig til at ofre alt for Jesus? Er du villig til at slippe det hele? Er du villig til at sige, Jesus, her er jeg,
med alt hvad jeg er og alt hvad jeg har. Det er det, der er kernen. Og ligesom sige, jeg er ligeglad. Der er noget, der er større. Jeg har måske fortalt det en gang, før på et af mine besøg hernede, men jeg husker, mens vi stadigvæk boede i Esbjerg, så var der en ældre søster, som spurgte, om jeg ville komme ud og besøge hende. Sagde jeg selvfølgelig ja til, kørte ud til hende. Og så siger hun, Fred, jeg vil gerne have dig til at skrive brev for mig. Hun syntes, jeg var bedre til det, end hun var. Ja, sagde så, det vil jeg da gerne. Hvad skal jeg skrive? Ja, nu skal jeg diktere for dig. Så forklarer hun mig baggrunden. Der var nogle mennesker, der havde lånt nogle penge af hende. Og det var et ædelt formål, og de var kommet til tro på Jesus, og hun ville gerne hjælpe dem, så hun havde lånt dem nogle penge. Summens størrelse kan være lige meget. Men hun fik dem aldrig. Og sådan da, så siger hun, så er det, hun ringte til mig, så siger hun, Frede, vil du ikke godt skrive en kærlig hilsen til dem? Ja, det vil jeg gerne. Hvad skal jeg skrive? Jo, sagde hun så. Du skal skrive, I skal ikke tænke mere på de penge. Det er ligegyldigt for mig. Jeg vil ikke have den tilbage. Hun kunne nok have brugt den. Hun havde ikke meget jordisk gods. Men hun gav slip, og så sendte hun den bare en kærlig hilsen, bad for den og tænkte på den. Ved du hvad, jeg har besøgt rigtig mange ældre søskende. Jeg kan ikke huske alle de husbesøg, jeg har været på. Men jeg kan huske det ene. Fordi for hende var der noget, der var større end alt andet. Det var at være en Jesu efterfølger. Lån uden at forvente at få igen. Det er jo bare én lille ting. Mange andre de ting, Jesus beder os om, når vi siger ja til ham, og han kalder os ind i hans nærhed. Og det var faktisk en af de ting, som startede vores tjeneste her i Esbjerg. Det var Matteus 6:33. Søg først Guds rige og hans retfærdighed. Så skal alt andet gives jer i tilgift. Søg først Guds rige. Søg Jesus allerførst. Ha' daglig kontakt med ham. Giv ham lov til at tale til dig. Regulere dit liv. Bed dig om at gøre forskellige ting. Åh, det er så fantastisk. Der findes intet bedre end at følge ham og hans ord. Så mit ønske for os alle sammen, det er, at Jesus må blive åbenbart i den enkeltes liv, i vores menigheders liv. At det må være ham, som kommer på første pladsen. Ham, som bliver forkyndt. Ham, som bliver løftet op, så han kan drage mennesker til sig. At ikke vores forsamlinger må blive kulturelle institutioner, men at vi må tale om ham, som købte os alle sammen med sit blod. Se hen på Jesus. Troens begynder og fuldender, som for den glæde skyld, der ventede ham, udholdt korset uden at indse skammen. Og ved du hvad, når du kommer ind i korsets nærhed, så er der ingen skam. Så er der kun glæde og taknemmelighed. Og så kan du synge med på en gammel evangelietone og sang, som vi heller ikke synger mere. Jeg er en kristen, og vil det være, til sol og måne ej skinner mere. Lad det være mit vidnesbyrd.
at give videre til den enkelte af jer. Jesus Kristus, det er min teologi. Jesus døde for mig. Amen. Far i himlen, tak for din fantastiske nåde over denne enkelte af os her i formiddag. Tak for din nåde over denne kirke, denne menighed, denne forsamling af kristne, som har modtaget dig, oplevet dig. Giv os alle sammen noget til at vandre sammen med dig livet igennem. Du leder os, du vejleder os, du retleder os. Du fylder din kirke med glæde og med jubel, fordi det er der på de helliges vej. Jeg takker dig, Jesus, fordi du døde for mig. Du døde for hele verden. Jesus, tak fordi vi må bare fortælle dig, hvor meget vi elsker dig. Og den kærlighed, du udviste over for den enkelte af os. Giv du os noget til at give den videre til andre mennesker. Mennesker, som ingen måske bryder sig om. Mennesker, som ikke er elskværdige. Mennesker, som er svære at have med at gøre. Jesus, giver os noget til at elske dem. Tak skal du have, fordi at du, Jesus, med dit liv, med din ånd, med din kærlighed, må give os alle sammen en ny åbenbaring af, hvad det vil sige at være en din efterfølger. Tak for, at du har hørt min bøn, og nu velsigne af denne menighed i dit navn, Jesus, til at være en velsignelse i denne by. Amen.